Næsten alle kender jo Holberg, alle danskere. Det er ham, der har skrevet Jeppe på bjerget og nogle andre kendte komedier. Men i virkeligheden er han jo skrevet utrolig meget andet. Derudover tror jeg, at han så sig selv i virkeligheden for en stor del som historiker. Han var akademiker, han skrev store værker om Danmarks historie i flere bind, og kirkens historie, og jødernes historie osv. Og så har han skrevet en masse anden skønlitteratur også. Han har skrevet digte, han har skrevet lange fortællende digte, han har skrevet en roman, han har skrevet sine erindringer på latin oven i købet. Og så har han skrevet en utrolig masse, mellem 500 og 600 essays. Det helt nye ved Holberg er i virkeligheden, at han skriver på dansk. Det vil sige, man har jo selvfølgelig skrevet på dansk inden da, men han har det som et projekt i livet for hele sin litterære karriere at formidle europæisk kultur, tænkning, filosofi og litteratur på dansk. Det, der er grundtanken i alt det, han skriver, det er oplysningsfilosofien, om man så må sige. Oplysningstanken. Her i oplysningstiden, der er den helt centrale tankegang, at man skal tænke selv. I Rasmus Montanus, den kendte komedie, der får vi jo netop møde mellem akademikeren, der kun kan tænke standard tankegangen, som han har lært på universitetet, og som kræver, at man udtrykker sig på latin. Og så bliver han jo sat over for forskellige mennesker, det er blandt sin egen bror, Jakob, som bare er en bonde, men som kan sætte Erasmus Montanus til vægs, fordi han har jo bare den sunde fornuft, og i virkeligheden, det er jo Holbergs pointe, så er han meget klogere end Erasmus. Et af de steder, hvor man virkelig for alvor ser oplysningstankegangen og vægten på den sunde fornuft hos Holberg, det er hans opfattelse af kvinder og kvindernes stilling i samfundet. Det går gennem hele hans forfatterskab som et tema, der kommer frem gang på gang, at kvinderne jo i virkeligheden burde have samme position i samfundet som mænd. Kvinder burde jo også kunne få uddannelser og få embeder, for de er jo lige så kloge som mænd. Det sidste det tror jeg da nok, der er nogen i hans tid, der ville benægte. Men det tager han som givet. Kvinder er naturligvis lige så kloge som mænd. Ja, faktisk ved vi ikke ret meget om Holberg selv. Vi har ikke bevaret breve fra ham og sådan noget, så vi kan ikke rigtig komme tæt på ham. I begyndelsen, der skriver han alle sine litterære værker under pseudonym, men senere, der taler han om sig selv, både i sine erindringer og sine essays, refererer han til sit eget liv og sin egen dagligdag, men man har klart indtryk af, at det ikke er egentlig ham selv, det er en forfatterperson, han konstruerer selv, eller han styrer selv. På den måde kan man sige, at han jo også er en parallel til nogle af de ting, der sker i dag, fordi selvfiktionering er jo netop en tendens i nutidens litteratur.